Inflationen har taget et ordentligt nyk opad, men hvad er inflation overhovedet, og skal du være bekymret? Vi er på vej ind til en, der hedder Christian, for at få svaren. Hej Christian. Hej. Giver vi hånd? Ja, det gør vi. Vi ser pænt, goddag. Dejligt, du vil møde os. Jamen selvfølgelig. Du ved en masse om økonomi. Ja, jeg ved en del om økonomi, ja. Jeg ved, vi skal hoppe over på et andet kamera, ikke? Okay. Lad os lige stille op til det så. Vil du ikke prøve at skære ud i pap for mig, hvad er inflation? Når priserne og lønningerne generelt stiger, så taler vi om inflation. Vi ser lige i øjeblikket, at prisen på især el og gas og benzin og diesel, at det stiger. Herhjemme har inflationen taget en stejl tur opad. Og ser vi på hele EU, står EU faktisk med den højeste inflation siden 1997. Så derfor vil man lige nu her opleve, at ens SU og ens løn den rækker altså kortere, end man var vant til. Det, som vi ser der med til at starte, noget af det nu, det er jo, at der er nogle problemer med at få transporteret varer. Nogle typer udstyr, f.eks. til computere, er det svært at få bragt til Europa. Så man siger, der er lige nu et forsyningsstop, eller hvad man siger, nogle forsinkelser i forsyningerne, der gør, at der bliver mangel på varer. Og det er så med til at presse priserne op. Hvad betyder det for mig som ung og for studerende her og andre unge? Når priserne stiger, det er jo ikke det samme som ens løn den er steget, eller ens SU er steget endnu. Så det betyder at man kan købe færre varer, end man var vant til. Så jeg kan jo godt forstå bekymringen. Hvis man har en bil, vil man opleve, at det koster altså mere at fylde den tank op, end det gjorde i efteråret eller i sommers. Det kan være, hvis det er ens forældre, man låner bilen af, at de måske holder lidt igen. Skal man være bekymret som ung over det her? Altså lige her nu skal man ikke være bekymret. Jeg tror, vi er vant til, at prisen lige stiger en lille smule hele tiden. Det ligger på sådan lige knap 2% om året, sådan en gennemsnit, og det har gjort igennem mange, mange år. Og det vi ser, det er, at det lige nu stiger lidt mere end de 2%, vi har været vant til. Det, at priserne stiger, det er simpelthen bare en del af det, at vi handler varer. Og at der nogle gange bliver efterspurgt flere varer, end der bliver produceret. Med hensyn til din SU, hvis du får det, så er der en god nyhed. Der vil man jo se på, hvordan har prisstikkerne generelt været i samfundet, hvad inflationen været, og så vil man også hæve SU'en. Og det samme med lønnen, det er jo en, hvor man er ude, og der bliver lavet overenskomst, og de vil også typisk føre til, at man får mere i løn. Okay, så der er altså ikke så stor grund til bekymring, fortæller Christian. Men hvis du nu sidder stadigvæk med nogle spørgsmål omkring inflationen, som du ikke har fået svar på, så kan du stille dem nedenunder videoen, og så skal vi nok prøve at finde svarene til dig.